300 Danish sentences. Sentences 106 to 120. We want to cancel our reservation. Vi vil gerne afbestille vores reservation. Vi vil gerne afbestille vores reservation. Vi vil gerne afbestille vores reservation. Which hotel is cheaper? Hvilket hotel er billigere? Hvilket hotel er billigere? Hvilket hotel er billigere? How far is the hotel from the airport, please? Hvor langt er der til hotellet fra lufthavnen? Hvor langt er der til hotellet fra lufthavnen? Hvor langt er der til hotellet fra lufthavnen? It's about 4 kilometers from here. Det er omkring 4 kilometer herfra. Det er omkring 4 kilometer herfra. Det er omkring 4 kilometer herfra. You have to check out by 12 noon. Du skal tjekke ud klokken 12. Du skal tjekke ud klokken 12. Du skal tjekke ud klokken 12. I would like to go to this place. Jeg vil gerne hen til dette sted. Jeg vil gerne hen til dette sted. Jeg vil gerne hen til dette sted. Does the room have a bath? Har værelset bad? Har værelset bad? Har værelset bad? How many beds are there in the room? Hvor mange senge er der på værelset? Hvor mange senge er der på værelset? Hvor mange senge er der på værelset? There are 2 beds. Der er 2 senge. Der er 2 senge. Der er 2 senge. Do you have a room for 2? Har du et værelse til 2? Har du et værelse til 2? Har du et værelse til 2? Which floor is this? Hvilken etage er dette?
Hvilken etage er dette? Hvilken etage er dette? You are on the second floor. Du er på anden etage. Du er på anden etage. Du er på anden etage. Is there free breakfast? Er der gratis morgenmad? Er der gratis morgenmad? Er der gratis morgenmad? Yes, breakfast is included. Ja, morgenmad er inkluderet. Ja, morgenmad er inkluderet. Ja, morgenmad er inkluderet. My room needs towels. Jeg har brug for håndklæder på mit værelse. Jeg har brug for håndklæder på mit værelse. Jeg har brug for håndklæder på mit værelse. Vi vil gerne afbestille vores reservation. Vi vil gerne afbestille vores reservation. Hvilket hotel er billigere? Hvilket hotel er billigere? Hvor langt er der til hotellet fra lufthavnen? Hvor langt er der til hotellet fra lufthavnen? Det er omkring 4 km herfra. Det er omkring 4 km herfra. Du skal tjekke ud klokken 12. Du skal tjekke ud klokken 12. Jeg vil gerne hen til dette sted. Jeg vil gerne hen til dette sted. Har værelset bad? Har værelset bad? Hvor mange senge er der på værelset? Hvor mange senge er der på værelset? Der er 2 senge. Der er 2 senge. Har du et værelse til 2? Har du et værelse til 2? Hvilken etage er dette? Hvilken etage er dette? Du er på anden etage. Du er på anden etage. Er der gratis morgenmad? Er der gratis morgenmad? Ja, morgenmad er inkluderet. Ja, morgenmad er inkluderet. Jeg har brug for håndklæder på mit værelse. Jeg har brug for håndklæder på mit værelse.